Goddag derude, Brice her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, hvor du, eller jer, der ser med, I simpelthen får lov til at se mig sammen med Jørgen Futsal Klub spille os i finalen til DM i futsal. Vi skulle spille den anden semifinale, hvis man ikke har fulgt med, jamen, så har jeg lagt en anden video op, hvor man faktisk kan se noget fra første semifinale mod Sat A Pigeons, hvor vi faktisk taber 7-6. På deres hjemmebane. Man skal så spille returkamp på vores hjemmebane, og det har vi så spillet. Den vinder vi så. Og der er lavet den her regel i futsal, eller DBU har lavet den her regel, at du spiller bedst af to kampe, men vinder hvert hold en kamp hver, så skal man faktisk i en tredje kamp, som så bliver spillet samme dag som returopgøret, og det bliver bare omkamp med 2 gange 5 minutter. Så det var vi faktisk ude i, så vi vinder faktisk 2 kampe, kan man nok sige. Og hvor meget vi vinder, det får I lov til at se lige om lidt. Se målene sammen med jer. Jeg har kun taget mål her fra begge kampe, selvfølgelig. Og ellers så tænker jeg bare, at I skal have lov til at se os komme i finalen. Opleve lidt af stemningen i Hjørring, hvor der var fuldt hus endnu en gang i Park Vendia. Ja, like selvfølgelig gerne videoen, hvis I glæder jer til at se det. Og så tænker jeg bare, at vi skal kaste os ud i det. Så vi siger 3, 2, 1. Kør. Der er altså lige noget indmarch. Høj musik. Ikke lige filmet i 4K, men man burde godt kunne se, hvad der sker. Så jeg håber stadig, I kan se det. Vi kommer på 1-0. Drøen af Ermin Kazumovic, der sparker stolt ind. Flot. Så kommer vi også på 2-0. Godt lavet af Kasper Knudsen, der finder Arfan Habibi, vores nummer 11, som sparker den ind. Så kommer vi også på 3-0. Ja, vi er lidt uenige om, hvem det er, der scorer målet, for Arfan mener åbenbart, at det er ham, der rammer den, men vi mener, det er Ruben, der skal have den. Men whatever, 3-0, og så kommer vi faktisk også på 4-0 ved vores nordmand, Lars. Det er lige mig, der hopper op. Og så kommer vi faktisk også på 5-0, og det er faktisk mig selv, der scorer her, selvom Habibi burde nok have fået målet der, men får den tilbage igen. Scorer så til 5-0. Så nu var kampen nærmest lukket, altså returopgøret. Og her på det her tidspunkt, så venter vi næsten bare på at skulle i den her omkamp, hvor det hele bliver nulstillet for 6-0. Med 8,5 minutter igen, det bliver svært at hente 6 mål, og især på vores hjemmebane. Det tror jeg også godt, de var klar over, så de ventede også bare på, at vi skulle i omkamp. Men de blev stadig ved med at presse lidt på, og får faktisk scoret 2 mål. Og så har de taget målmanden med op, de kører powerplay, som det hedder. Og så er der altså ikke nogen målmand i målet, men det er til gengæld også godt skudt ind af vores norske spiller, Lars, som scorer hans andet mål i kampen. Flot, flot mål. Så får de reduceret til 7-3. Ikke det har den store betydning. Der er ikke en stor betydning. Så vores unge spiller, Mads Kjeldgaard, formår at score til 8-3. Hvilket også bliver kampens resultat. Og så er det jo så, at vi skal i den her omkamp. 2 gange 5 minutter, og
Ja, vi skal simpelthen have fundet en vinder. Vi får lov til at se målet igen, så jeg tænker et eller andet sted bare, at jeg siger 3, 2, 1. Og igen Ermin med et hug udefra. Ikke så godt filmet. Jeg tror ikke, kameramanden havde regnet med, at det ville gå så hurtigt. Der var smæk på, men 1-0. Og vi kommer også på 2-0, og det her er altså inden for 1 minut. Så der er kun spillet 1 minut af omkampen, og allerede foran 2-0. Så kommer vi også på 3-0. Det er meget lavere end assist her. Vi har en frisparkskombination, og så begynder det altså lige en Jørgensejr. Men de får så reduceret lidt tilfældigt. Den rammer altså stolpen der og snyder vores målmand William. Og ryger så ud til deres spiller, som skyder den ind. Men det var desværre ikke nok for dem. Vi vinder 3-1 i omkamp, og der er stor jubel i Park Vendia. Endnu gang tak til alle, der var mødt op for at støtte holdet og med til at sørge for, at vi kunne komme i den her finale, som skal spilles i den kommende uge. Ja, vi skal spille finale, og finalen den kommer til at blive spillet mod min gamle klub, Gentofte. Spillede i den forrige sæson. De slog Sønderborg i to kampe, forholdsvis stort i begge kampe, så det bliver en svær opgave. Gentofte er et vildt dygtigt hold med rigtig mange gode spillere, så de kan nærmest bare smide 3-4 kæder ind hver gang, så hvis den ene kæde ikke gør det så godt, jamen så smider man bare en ny kæde ind. Så vi skal virkelig spille op til vores bedste, hvis vi skal have en chance mod Gentofte. Nu kender jeg mange drengene og har spillet sammen med nogle af dem i flere forskellige klubber. Det er bare et godt hold, så vi er helt klart ikke favoritter, men alt kan ske. Vi håber, vi kan gå ind og skabe resultat. Der spiller man så bedst af tre kampe, så hvis vi vinder en kamp hver, så skal vi faktisk ud i en tredje kamp, som hvis bliver spillet på et andet tidspunkt og ikke samme dag. Dagen efter vores semifinale kamp i Hjørring, så skulle jeg en tur til Aalborg, som ikke ligger så langt fra Hjørring, så jeg overnattede derop, hvor vi havde et arrangement ude ved RKG-klubben i Klarup-hallen, hvor der var mødt over 200 unge mennesker op for at se mig lave nogle tricks selvfølgelig, men også se Vips og jeg, mine dubbeltmarker i Techball. Vi var sammen til VM, hvor vi faktisk blev nummer 5 i dubbelt, så vi blev nummer 5 til VM. Og vi gav dem et lille show, ikke i dubbelt, men i single, hvor vi spillede en lille kamp, og det er blevet filmet, og det tænker jeg faktisk lige, I kan få lov til at se i den her video også. 3, 2, 1. Så jeg med foden der. Og der var god stemning herinde. Det var virkelig en fed dag. Nu kan jeg ikke se alle menneskerne, de var fordelt ud over hele banen selvfølgelig. Men der var over 200 unge, der de to fik vi at vide. Og Techball er jo en af de andre grene, jeg går rigtig meget op i. Træner det rigtig meget for tiden. Jeg synes, det er en fed sport. Man lærer at bruge hele kroppen. Og jeg kan se, at man skal smage ind over bordet og bruge brystet. Og foden, og der er jo nogle regler med, at man ikke kan sparke den over med samme kropsdel to gange i streg, og altså, det lærer man først, når man kommer sådan virkelig ind i det, når I spiller. Hvis I har et bord eller noget i nærheden, så skal I jo bare spille med de regler, I nu lige sætter jer for. Men skal I med til turneringer, så er der nogle specielle regler. Det lærer man hurtigt, når man først kommer ind i det. Det lyder lidt mærkeligt til at starte med. Det er indviklet, men det er det egentlig ikke, når man først kommer i gang. Men man lærer simpelthen at bruge hele kroppen ved at have de her regler, så det synes vi jo er fantastisk. I kan se, jeg bruger brystet, og det bruger man jo ikke normalt til at lægge normen, men jeg havde brugt hovedet inden, så måtte jeg ikke lægge normen med brystet. Eller med hovedet, sorry. Så skulle jeg lægge normen med en anden kropsdel, og det blev så brystet. Der blev lavet mange smash, så Vips er altså god i defensiv. Normalt spiller man til 12, og så har man tre berøringer. Jeg ramte lige mig selv i hovedet, der, og det var derfor, jeg skød den over på berøringen efter. Ellers havde jeg brugt 4. Men kampen her blev spillet til 15, fordi vi kun tog et sæt. Normalt spiller man jo bedst af 3. Så det blev til 15, for lige at have et par ekstra point på. Som vi kan se, så går det lidt begge veje. Vips han skyder hårdt. Han har nogle store benmuskler. Og det kan godt være svært at få fat i de bolde. Men jeg prøvede så godt jeg kunne, og fik også fat i rigtig mange af dem. Der er blandt andet en lang duel. Jeg tror faktisk, jeg vinder den her duel. Selvom jeg er i defensiven konstant, og egentlig ikke rigtig får mulighed for at komme op og lægge pres på ham. Men nogle gange så kan det være en fordel at være god i defensiven, som vi kan se her. Spørgsmålet er bare, hvor lang tid man kan blive ved, for lige pludselig så klapper den anden nok til bolden. Prøver så at lægge en stopbold her, men den fanger han.
så prøver han at lave det samme for at ikke lige jeg får givet for meget. Så kommer en over bordet her med venstre ben. Jeg havde lagt nummer højre før, så derfor så skulle jeg bruge venstre her. Han så er lidt heldig, den rammer lige nettet og ryger lige op. Og jeg får så en smash på. Og hvis han rammer så nettet, og her tror jeg faktisk der er matchbold til mig. Ja, her kommer den aller sidste bold fra lavet en smash, som han får en ikke så god berøring på, og han prøver så at hætte den ind på bordet, men rammer ikke. Og det ender så med en sejr til mig. Jeg tror, det blev 15-12 eller sådan noget. Så det var en tæt kamp. Forhåbentlig var det fedt for de fremme at se en lille tech-ball-duel. Det er også en sport, vi vil gerne være frem. Ligesom futsal, vi vil selvfølgelig gerne have flere til at spille. Jeg håber, I har nyt at se med, og I kan selvfølgelig skrive til os, hvis I gerne vil have, at vi kommer ud til jeres klub, eller vi skal stable et arrangement på benet ude hos jer. Vi havde to bord med ud, og spillede også noget en mod en, så vi havde lidt af hvert med derude, så det var ikke kun tech-ball, vi prøvede at give. Vi prøver at give de unge en fodboldoplevelse, der er lidt anderledes end normal, og så får de lov til selv at bruge kræfter med fodbold på alle mulige forskellige måder. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at like videoen og abonner på kanalen, og gå ind på brisshoppen.dk, hvis I vil fat i Brise FC Merch, den officielle techboldbold, som også er blevet brugt her, og jamen, generelt en masse fodboldudstyr, det kan man altså fat i derinde. Og ind på brisakademi.dk, der kan man tilmelde sig vores camps rundt i landet. Ha' det godt, og så ses vi bare i næste video. Hej.